Graffen. Jeg indrømmer blankt, at mit navn er Bertel Haarder. Det gider jeg simpelthen ikke diskutere. Det hedder jeg, og sådan er det. Og skulle der være nogle spørgsmål omkring det indenrigspolitiske og hele hospitalsområdet, så kom for helvede med dem! Så spørg dog for saten! Du vil gerne vide noget om nogle arbejdsgrupper og nogle fedmeoperationer. Hvad fanden bilder du dig ind? Du pisser på mig, er du klar over det? Du pisser på mig! Og det samme gælder dig. Hvad fanden i helvede er meningen med at spørge om noget, jeg ikke kan svare på? Det er ikke aftalen. Hvordan kan nogen forlange, at en minister ved noget som helst om det område, vedkommende er minister for? Det er ikke rimeligt. Og ved du, hvad jeg gjorde her i aften? Jeg sad kraftedeme og skulle til at spise risengrød. Forstår du, det er risengrød sammen med min kone. Det er min yndlingsret, og nu er den blevet kold. Og jeg kan ikke spise noget, for jeg kan ikke rumme mere i hovedet. Røvhul! Fy for satan, hvor er du et røvhul, dit dumme svin! Pis mig i øret! Nu er jeg rasende! Her står jeg og viser dig et kæmpe hensyn, og så skider du på mig! Hvordan synes du, han opfører sig? Jeg spørger dig om noget, din madglade ædedolk! Du har kraftedeme ikke andet end sovs i hovedet! Jeg vil ikke snakke med dig, nar røv. Og du sidder bare der og sviner mig til. Jeg kan slet ikke holde dig ud i dag. Nu er jeg ikke rasende mere. Nu er jeg svimmel. Jeg drejer rundt med mig selv. Okay, så lad mig da få et spørgsmål mere. Spørg for satan! Du vil gerne vide, hvor jeg skal hen på sommerferie. Du har stillet det spørgsmål 1000 gange. Jeg aner det ikke. Så fat det dog. Jeg aner det ikke. Du behandler mig som lort. Nu kan det kraftedme være nok. Jeg slår dig ihjel, røvhul. Pikansjons, møgdyr, tissemand, socialdemokrat.